I denne video vil jeg fortælle om, hvordan man kan blive god til at tælle. Man kan forestille sig, at det er som en raket. Man starter ned i bunden af raketten. Her tæller man på den mest primitive måde. Så bevæger man sig op gennem raketten og lærer at tælle mere og mere hensigtsmæssigt. Og til sidst er raketten klar til at blive skudt afsted. Når man tæller sig frem til resultatet i et regnestykke, så siger man, at man anvender tællestrategier. Overordnet set så er der 4 forskellige tællestrategier. Det er det, de 4 trin op ad trappen skal symbolisere. Nogle børn tager turen op ad trappen på egen hånd, andre skal tages i hånden og hjælpes op ad de 4 trin. Det nederste tællestrategi eller variant kalder vi for tæller alt og forfra igen. Går vi et skridt op ad trappen, kommer vi til den næste variant, som vi kalder tæller alt. Så går vi et skridt mere op ad trappen og kommer til at tælle videre. Til sidst når vi op til minimums antal tælleniveau. Så er vi kommet op til toppen af trappen, og så er vi klar til at tage fat på regnestrategierne. Jeg vil nu gennemgå de forskellige tællevarianter og komme med vejledning til, hvordan I kan støtte jeres barn i at bevæge sig op ad trappen. Når man anvender tællevarianten, tæller alt og forfra igen, så bruger man ofte konkrete materialer. I skolen bruger vi tit Senticubes, men man kan bruge alt muligt andet. Kapsler, knapper, kastanjer osv. Nu vil jeg vise, hvordan man løser regnestykket 3 plus 5 ved at bruge strategien tæller alt og tæller forfra igen. Først tæller jeg 1, 2, 3, så tæller jeg 1, 2, 3, 4, 5, og så tæller jeg det hele igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Altså giver regnestykket 3 plus 5, 8. Når barnet er sikkert i at tælle på den her måde, kan man begynde at udfordre hende til ikke at tælle alt forfra igen, men i stedet anvende strategien tæller alt. Til strategivarianten tæller alt bruges der også ofte konkrete materialer. Det kan være svært at bruge sine fingre, når man anvender de strategier, for hvis resultatet giver mere end 10, så har man ikke fingre nok. Når man tæller alt, siger man først 1, 2, 3, men så tæller man videre herfra og siger 4, 5, 6, 7, 8. Så resultatet, det er 8. Når man kan bruge strategien tæller alt, så begynder vi med at udfordre barnet til at tælle videre. Når vi skal arbejde med strategien tælle videre, så skal vi rigtig have fat i fingrene. Det er vigtigt, at børnene lærer at bruge fingrene hensigtsmæssigt til at tælle med, da vi jo har dem lige ved hånden. For at kunne anvende den her strategi, så skal man uden at skulle tælle vide, hvor mange fingre 1 er, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Når vi tæller videre på stykket 3 plus 5, så siger vi 3, og så tæller vi på fingrene 4, 5, 6, 7, 8. Fingrene hjælper os til at holde styr på, hvornår vi har lagt 5 oven i de 3. Når vi kan finde ud af at tælle videre, så begynder vi at se på, om vi kan effektivisere måden vi tæller på. Altså hvordan kan vi tælle så let som muligt. Det gør vi, når vi anvender strategien minimumsantal tælleniveau. Hvis vi ser på stykket fra før 3 plus 5, så kan vi slippe for at tælle så meget, hvis vi tæller videre fra 5 i stedet for 3. Vi siger altså 5, 6, 7, 8. Minimumsantal tælleniveau går altså ud på, at man tæller videre fra det største tal. Vi har nu været igennem de forskellige tællestrategier,
og vi er klar til at fortsætte med regnestrategierne. Man skal huske, at det kræver øvelse, træning og tid at kunne beherske de forskellige strategier.